Hvem er du? Modar. Det er som Modar. Han vil vise jer paringsdansen mellem to knuder. Er klar? Kom så. Take it off, my love. Først kommer opvarmning. Jeg kan ikke se det her bare. Så begynder jeg at gå hurtigere. Så begynder den. Oh my god. Og så lige nu her, du skal vise et snupse til hundkøben. Du viser et snupse til hundkøben for at vise hans kærlighed. Her kommer den sidste. Han bakker tilbage. Han bakker tilbage, han bakker helt tilbage. Han bakker helt tilbage. Nu kommer den sidste. Det er den afgørende for at vinde hunden. Er I klar?